Hvis du som ADHD'er leder efter noget, så har du garanteret ligesom mig en forestilling om nogle gange, at det ser sådan her ud. Meget, meget organiseret, og du gennemgår lige dine noter. I virkeligheden ser det mere sådan her ud. Som ADHD'er, så har vi en kæmpe udfordring, og det er, at vi ofte glemmer ting. Og jeg vil gerne give nogle tips til, hvordan vi kan blive lidt bedre til at huske ting, fordi det handler ikke kun om, at vi egentlig glemmer på den måde, som andre glemmer. Og det der med, så synes jeg, at du skal købe en lille notesbog. Jeg tænker, at alle med ADHD har 25 forskellige størrelser, fordi når vi først har købt en, så har vi købt den lille, fordi problemet var, at vi ikke kunne have den med. Men når vi så har en lille, så fører vi ikke noget ind i, når vi åbner den heller ikke, fordi problemet var egentlig også, at det stod for småt, så hvis vi havde en større, så var det godt. Men hvis vi har en større, så tager vi den ikke med, og den er egentlig også lidt kluntet og sådan noget. Hvis du ikke har ADHD, hvis du er neurotypisk, så skal du bare vide, vi glemmer ikke ting, fordi vi er nogle huller. Vi glemmer dem heller ikke, fordi vi er ligeglade. Vi glemmer dem, fordi vi ret ofte har 200 tanker i kø. De står og banker på og venter. Det vil sige, at vi behandler dem først. Og hvis vi ikke ser andre ting, der skal behandles lige foran os, så glemmer vi dem. Det, der virker for mig, det er ikke køb notesbogen nummer 700. Det er fjern alt, hvad der hedder skuffer, kasser. Jamen, så kommer det til at rode. Nej, det kan godt, eller jo, det kan godt være, at det kommer til at rode. Men det vi gør som ADHD'er, det er, at vi ofte tager ting, putter dem i en skuffe, så de kan dø stille og roligt dernede, for vi glemmer dem. Det er et sort hul, vi putter ting i, og på et tidspunkt har vi ikke mere plads i skufferne, så begynder vi at ligge det alle mulige andre steder. Så vi skal droppe skuffer, have åbne systemer, fordi vi bliver hele tiden mindet om det. Jeg vil gerne vise, hvordan mit køkken ser ud, og det kan jeg lige hurtigt filme med min iPhone og indsætte der. Fordi jeg har lavet det her meget åbne system, og du kan nok også godt fornemme, at jeg også er autist samtidig med, fordi der er rigtig meget system over det her. Det betyder, når jeg står og laver mad, så skal jeg bare vende hovedet, så kan jeg se, hvad jeg har. Hvis jeg skal ned og købe ind, så kan jeg se, er der noget, jeg kunne tænke mig, jeg mangler. Så for mig er det guld værd med de her åbne systemer. Fordi så længe du kan se det, bliver du hele tiden mindet om det, og så længe du hele tiden bliver mindet om det, er der en større chance for, at du husker det. Så hvis du kan finde en måde, at du hele tiden kan se de ting, der egentlig er vigtige for dig, så er det det allerbedste. Og så har jeg det jo sådan, bare fordi det virker for mig, er det ikke sikkert, det virker for dig, fordi vi er alle sammen forskellige. Men nogle gange, så er det rart at få et skub, eller høre, hvad andre egentlig har foretaget sig. Og der er det jo, jeg tænker, hvis jeg nu deler lidt af, hvad der virker for mig, kan det være, at du lader være med at købe din notesbog nummer 25. Fordi det tror jeg, de fleste af os er enige i, det virker ikke særlig godt. Og ADHD er ikke altid nemt at navigere i, men vi kan altså gøre det lettere. Og vi kan især gøre det lettere, hvis vi ikke bruger de neurotypiske metoder, og nogle gange ikke bruger de neurotypiske råd. For det kan godt være, at en notesbog eller et eller andet system virker rigtig godt for dem, men det er bare rigtig ofte, at det virker rigtig skidt for os. Jeg håber, du kunne bruge det her tip til noget, og jeg vil mægtig gerne høre i kommentarerne, hvis du tænker, at jeg har noget, der er meget, meget, meget bedre. Skriv det endeligt. Jeg er sikker på, at vi alle sammen kan bruge det og få lidt inspiration fra det. Og hvis ikke, så håber jeg, at du kan bruge mit tip. Så ganske kort. Glem skuffer. Synlige, åbne reoler. Det er en gratis hukommelse. Vi ses.